Mit navn er Anders Sommer, og jeg er Maguires partner i Danmark. Vi er PC6-virksomheden, og vi beskæftiger os med en grossalg af bilplejeprodukter, som vi importerer fra USA og sælger i hele Danmark. Vores bil er indrettet som kørende showroom og lager. Så kommer folk ind og kan se alle vores produkter. Det gør det lidt sjovere end at sidde og kigge i et katalog, for eksempel. At man kan mærke og dufte og se produkterne. Vi er meget passionerede omkring det, vi gør, så vi kommer jo nok til at sætte flueben i stort set alt det udstyr, man overhovedet kan. Og det gør vi jo, fordi det er vores sælgeres kontor, og vi opholder også mange timer i dem hver dag. Derfor så synes jeg, det var vigtigt, at vi havde det bedst mulige til vores folk. Og det ser også flot ud, når de kommer kørende, synes jeg. Det er det, vi lever af. Så vi kan ikke tjene penge, hvis vi ikke kommer rundt. Hvis bilen står for meget på værkstedet, så tjener vi ikke nogen penge. Så hovedkravet, det var driftssikkerhed. Dernæst så skulle vi selvfølgelig have god komfort, og selvfølgelig må det også gerne se pænt ud. Og de tre ting, det har vi i hvert fald opnået. Vi har ikke haft en eneste dag, hvor bilerne stod stille, som har skyldtes, hvad kan man sige, problemer med Mercedesen. For mig så står Mercedes for kvalitet, og da vi sælger kvalitetsprodukter, så var det nærliggende. Vi har været ude og afsøge markedet meget og prøvet mange andre mærker, men der var ingen tvivl om, at vi skulle vælge, at det skulle være Mercedes. Vans. Born to run.